Du er syg i hovedet. Hold op, der er dømme der. Hyda! Ej, det minder mig om Domino's Pizza. Hold kæft, det skal bare have pizza nok. Jeg vil godt prøve det med Domino's Pizza. Men nykort, det er noget, jeg havde. Ja, men nu har Allan brændt det udenfor. Nej, hvorfor? Jamen, jeg har ikke brændt sted. Nej, hvad er det for en syg tomfejl? Papir. Jeg har taget det hjemme i forvejen, fordi jeg får ingen med hver gang. Ja, og jeg har ikke nogen nu. Men så, den ligger derude. Ja, men Den er ikke... Nej, hold op. han brændte sikkert også pissvåd. Den er ikke våd. Jeg prøver at dreje nøglen. Hvad laver du? Jeg laver elevatorblik. Laver du elevatorblik? Kommer simpelthen. Der er noget galt med dig, Pili.